Hej alle sammen. Det, hvad hedder det nu? Ja, det er nytår i dag. Altså nytårsaften i aften. Og så vi skal lave mig og sådan en kammerat. Han står og holder kameraet. Og han skal ikke filme hele aften. Det gør mig og ham. Og så en anden ven. Han har råbt til sig selv. Så lige råb hej. Jo. Hej. Så lad os komme i gang. Hej sammen. Nu er vi kommet ud for det der helvede derude. Ja. Du lukker. Altså, ja. Ham der har vi. Ja. Vi er sådan drikker vi sådan nogle Mackay og Faxi Kondi. Vi har haft med hjemmefra. Og skal vi spille noget guitar? Så spiller jeg noget guitar. Jeg ruller af senere. Altså, klokken den er 2:03 eller sådan noget. 2:03. 2,5. 2:05 om morgenen. Jonas sidder der. Dik, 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 dik. Au! Jeg sidder og spiller FIFA. Au. Fjorten. Hvad? Og spiller nogle lort. Drikker. Altså, nu går mig Jonas i seng. Klokken er 6 om morgenen. Jeg tror bare det. Skal vi bare råbe den af her? Ja. Vi ses altså. Hej.